Hvad har du på hjerte, min søn? Jeg har slået en mand ihjel. Morens søn. Men ved at komme her, så viser du anger. Du ved, Gud er barmhjertig. Vi lever i et moderne samfund, og mit råd er at melde dig selv. Jeg er sikker på, at Gud er der nådig. Tak, fader. Jeg har smidt kniven uden for kirken. Tusind tak. Det hele kører rundt i hovedet på mig. De sidste uger er gået så stærkt. Nej, jeg bliver nødt til at prøve at slappe af. Hvad laver jeg her? Var det hele en fælde? Min Gud? Jeg har intet ondt gjort. Men det kan du ikke vide. For min tro på dig kommer over alt andet. Jeg har svoret en ed, at jeg vil passe på mit sovns børn. For de er mine skabninger, gode såvel som onde. Men alligevel idømt livsfarligt fængsel for et mord, som jeg ikke har begået. Jeg ved endda, hvem der gjorde det. Han fortalte mig jo selv. Lige nu er der vel ingen vej tilbage. Jeg må se kendsgerningerne i øjnene. Men det kan jeg ikke. Jeg kan ikke slappe af.